Jamen, i stedet for at sidde og gemme sig væk op på 3. sal i et helt almindeligt kontorlandskab, så vil vi gerne ned i øjenhøjde med folk. Vi vil gerne ned og mødes med folk og skabe et sted, hvor man kan interagere forlag og by imellem. Vi tror stadig på den gamle papirbog, den fysiske bog, men vi er også meget opmærksom på, hvordan litteratur ellers kommer ud til folk. Vi er selv gået i gang med at producere lydbøger, og er hele tiden opmærksom på, hvad der sker, hvad der er tendenser, og hvordan vi kan servere litteratur på en ny måde for folk og formidle det på en ny måde. Jamen, vi udgiver krimier og romaner og her til digte. Vi udgiver børnebøger og temabøger, som for eksempel kunne være en bog om dansk whisky eller en bog om vinylpladens comeback. Jamen, det er et åbent kontor for os, og et sted, hvor vi kan møde folk og møde forfattere og nye læsere, og så er det et sted, hvor vi selv sidder og arbejder og redigerer vores bøger. Vi har rigtig travlt, men sådan kan vi godt lide at have det.